I den her uge på vores går til golfhold, der har vi haft spredning på programmet. Alle spillere spreder bolden, uanset om man er Tiger Woods eller man hedder Preben. Tiger Woods spreder selvfølgelig bolden lidt mindre, og Preben spreder nok lidt mere. Det er godt at vide, hvor meget vi spreder en bold. Hvis vi slår 100 slag, så er det jo klart, at de vil ikke ligge det samme sted alle sammen, og det kan vi tage hensyn til. Så når jeg slår, og jeg kender min spredning, så kan jeg helt objektivt sige, hvor jeg bør sigte hen i forhold til at tage hensyn til den her spredning. Så det mest aggressive sted at sigte, det er ikke nødvendigvis efter pinden. Det kan godt være 3-4 meter venstre om, for det er her, jeg får den laveste score set ud af flere forsøg. Det vi har gjort i praksis, det er, at vi har fundet nogle steder herude og slået 20 slag mod et mål. Og så har vi fundet ud af nogenlunde, hvor de er den bedste. De ligger hen fra den ene side til den anden side. Og så prøver vi at få vores højre hånd, eller venstre hånd, hvis det passer bedre, til at passe ind i det her mellemrum her. Jo længere armen bliver, jo mindre fylder fingrene i forhold til det her mellemrum. De bedste spillere, de har haft næsten en strakt arm, hvor de lidt mindre gode har haft en lidt kortere arm. Det er ikke så vigtigt. Det vigtige er bare, at man kender sin spredning. Når jeg så kommer ud på banen, jamen så kan jeg se hele tiden, hvor meget kan jeg forvente, at min bold den spreder sig her, og om der er plads til mit slag. Når jeg slår ind til en green, hvis der er noget problem med den ene side, jamen så kan jeg justere lidt, hvor jeg bør sigte hen, for at få den mest aggressive retning i forhold til at lave en lav score. Lad os prøve at komme ud på banen og se nogle eksempler på, hvordan det her det kunne fungere i praksis. Så er jeg kommet ud på banen, og jeg står her på et hul med et approach-slag på 110 meter. Der er vand til højre, der er godt med plads til venstre. Det, der er interessant for mig at vide nu, det er jo, hvor jeg bør sigte henne. Er det mest hensigtsmæssigt at slå efter pinden, eller bør jeg tage hensyn til vandet? Jeg har fundet ud af, min spredning er sådan, at min arm skal være strakt med fire fingre, for at se, hvor meget bolden spreder sig. Nu splitter jeg så mine fingre af her, og jeg kan se pinden midt i, og jeg kan se, at vandet flugter nu med højre side af min hånd. Det betyder, at en del af mine slag de vil faktisk gå i vandet, hvis jeg slår efter pinden med min normale spredning. Så jeg tager hensyn til det, flytter hånden ind til venstre, så der er plads, og så finder jeg et nyt sigtepunkt. Og mit sigtepunkt nu, det er 2,5-3 meter venstre om pinden. Og på den her måde, der kan jeg helt objektivt sige, at det her er et fornuftigt sted at sigte, hvis jeg skal have den laveste score ud af en masse forsøg. En ting, man så ofte kommer ud for, når man har set, hvad ens spredning er, det er jo, at uanset hvad man gør, så er der faktisk ikke rigtig plads til den spredning, man har i det her område her. Og så må man sigte efter midten. Her har jeg et par træhul på 180 meter. Og fra den ene ende af green til den anden ende af green, der har jeg hele min spredning. Det betyder i praksis, at hvis jeg skal spille fornuftigt her og gå efter den lavest mulige score over flere runder, jamen så må jeg sigte efter midten af green. Der er problemer til højre, der er problemer til venstre. Og det passer lige præcis med, at mine fire fingre, de fylder hele greenen her. Så her vil det være et hul, hvor jeg faktisk altid skal slå efter midten, nærmest uanset hvor pinden står. Så er jeg kommet længere frem i banen, og her har jeg slag ind til green. Jeg har en pind herover, der står i højre side af green, 6-7 meter fra bunkeren. Det er interessant her, det er at få set, om jeg skal gå efter pinden, eller jeg skal justere mit sigte på grund af den her spredning, jeg har på min slag. Så jeg tager igen mine fire fingre op foran mig her. Og her er det tydeligt for mig, at jeg bliver nødt til at sigte mere til venstre. For hvis jeg tager midten af min spredning her, så flugter den yderste side af højre siden, det flugter med bunkeren derovre. Så jeg trækker sigtet ind og spreder fingrene lidt her, og sigter efter et punkt, som er 6 meter venstre om pinden. Nu har jeg optimeret mit sigte i forhold til at få den lavest mulige score.